Hey, så kører vi. Kom her. Nej, ikke igen, med det. Nej, kom væk. Kom væk. Hold kæft, det går plads. Er du sindssygt? Ej. Kom væk. Er du sindssygt? Hvor skal du gå? Det får du aldrig lov til igen. Over lyset. Nu skal jeg ikke se noget. Kæft, mand. Jeg tænker, at jeg er næste jo. Hvor sygt. Nå, på den. Hej.